Er desserthusets frugtdesserter i virkeligheden hjemmelavet? Selvfølgelig er de det, og nu skal vi se lidt af, hvordan de bliver lavet. Vi starter med at lave indholdet, så kommer vi det i de rigtige forme, og så fryser vi dem altså ned i sådan et her fryser. Når de så kommer ud af deres forme, ser de sådan her ud, og så skal vi videre til næste step, og det er at dyppe dem i chokolade og spraye dem. Så bliver det altså dyppet i chokolade her, og måske I kan gætte fra farven, hvad det skal være. Og så skal vi i gang med den næste, som I nok kan se er kirsebær. Og så går vi i gang med at spraye den, som I kan se her. Og det er altså for, at citronen får den ro overflade, der får den til at se ud som en citron. Og så går vi i gang med at spraye vores mango her. Vi starter lige med en lille smule grøn farve, og så går vi videre med den røde farve. Og så skal der ske noget rigtig spændende lige om lidt, I også kommer til at se. Så skal den nemlig brændes. Og det er så, den får en smuk glans på overfladen. Og så ender det hele med at se sådan her ud. Lad os lige smage. Skriv, hvad der er din favorit i kommentarfeltet, og så ses vi på Desserthuset.